Jeg hedder Peter Erkmann, jeg er foreningsleder, og så laver jeg en masse undervisning omkring det med at udvikle frivillige foreninger og med at søge penge fra fonde til frivillige foreninger og deres bestyrelser. Ja, branding og foreninger. Og hvad er branding? Branding er noget med at markedsføre sin egen forening. Og så kan man sige, hvorfor skal vi markedsføre vores foreninger? Jamen, det skal vi af mange årsager. En af årsagerne er, at vi gerne vil have flere medlemmer. Det giver ofte sig selv. Men en anden årsag er, at vi gerne vil have, at vores frivillige er begejstrede og stolte af at være med i vores forening. Og derfor er det vigtigt, at man har et godt brand omkring sin forening, så vi kan tiltrække og fastholde nogle frivillige medlemmer, altså nogle frivillige i vores forening også. Branding, det kan man gøre mange steder. Branding, det er noget med det tøj og det udstyr, man har på. Har man nu en skjorte eller en t-shirt på, hvor der står man er instruktør. Men det kan også være på sin hjemmeside, det kan være på sine lokaler, der hvor man holder til. Har man nu fået ryddet op? Er der lækkert at komme i lokalerne, når der kommer forældre, når der kommer medlemmer ind? Sørger man for at brande sig i aviserne, sådan så de lokale borgere i byen, i kommunen, hvor man bor, de godt er klar over, at yes, der ligger den her forening, og de gør det super godt. Og vi vil gerne glemme alt, der hedder jantelov, og simpelthen fortælle, ja, vi gør det godt, vi er frivillige, vi brænder for det her. Og branding, det er jo mange ting. Branding, det har også noget at gøre, når man skal ud og søge penge fra fonde. Så skal fondene vide, at jeres forening er bare super fantastisk. Og en af måderne at gøre det på, det er at lave sådan en lækker årsrapport, hvor man har sit regnskab i. Jeg har et eksempel her på en spejdergruppe, som har lavet en årsrapport, og i den kan man se billeder fra deres aktiviteter. Man kan se forældre, der udtaler sig om, at yes, det her er en helt fantastisk forening, og det årsregnskab, det bliver sendt til fondene, når man søger penge. Det bliver også sendt til kommunen, når man skal søge penge for puljer og sin årsberetning sendt op til dem. Og det er med til at give et rigtig godt billede af jeres forening, sådan så dem, der skal give jer penge, har et bedre indtryk af, hvad I er for nogen. En måde at brande på er også at have en lille pixiebog for dig som den her, hvor man lige ganske kort beskriver sin forening, som er nemt at dele ud, og som giver nogle forældre eller andre, som nu er målgruppen for jeres forening, et rigtig godt indtryk af, hvem I er. Det skal være med nogle korte statements, og så skal man kunne henvise til hjemmesiden, hvor man kan gå ind og høre mere om jeres forening.